Flot. Ja, det er lidt for langt, du skulle lave et helt skridt derovre, hva'? Ja, det var godt. Petit. Petit, ja. Der var den. Petit. Ja. Den er der. Hey, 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 hey. Godt reddet, Petit. Petit. Hvad har du fundet der? Nej, Nej, det går ikke, lille skat. Nej. Petit. Du er ikke smart, Petit. Det er du. Ja. Dit. Der kommer du. Petit, Susanne. Ja, du er godt. Dygtig. Ja, du er godt. Super flot. Det var svært. Er du færdig, den? Ja, super.